Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Okay, den kører nu. Der er så mange øl her. Hey, Vi tager lige forfra. Okay, så. Her er så mange øl. Måske. Er der 24? Ja, der er måske 24. Mig og Rico, vi har kysset med flere damer, end der er øl her på bordet, når året er om. Ja, når året er om, altså det er ikke... I har ikke gjort det nu, vel? Nej. Så hvad mangler vi, hvis vi tæller dine med fra i år, så mangler vi hvad, 5 eller sådan noget? Så mangler I 24. Hvis vi taler min med, så mangler I 23. Jeg tror ikke, hvis vi tager din med, så er vi færdige. Nej. Året er stadig... Så er vi done. stadig et nyt år.